Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. Det her er et face reveal. Så i dag så skal vi spille Car Mechanic Simulator 2018. Så lad os bare komme i gang. Wow. Nå. Det er sgu da et fint sted, hva'? Der er hele lortet. Og et murstensvindue. Det er fandme flot, det er, hva'? Hvad siger I? Nå. Så lad os da bare komme i gang og tage first order. Den her, okay. Customer states. Så jeg skal tjekke alle dækkene, skifte luftfilteret og brændstoffilteret, eller hvad fanden man kalder det. Og så skal jeg have nyt olie i. Så lad os da bare lige tage den hen til løftermaskinen her. Og så har vi kigget på det en gang på rest her, hva'? Nå, jeg har åbenbart ikke filmet lige siden jeg begyndte. Hold da kæft, man. Oh my goodness. Nå, my bad, sorries. Det må I undskyldes. Men ja, jeg er ikke noget så langt, så ja, det skal nok gå. Pis, man, fucking. Fuck, jeg sved, man, holy shit. Nå. Nej, jeg skal sgu ikke finish order. Fucking luftfilter, det skulle da have en kæft, jeg dum. Og så var det fuel filter lige her. Og what the fuck. Sådan der. Hvad var det ellers? Oil filter. Okay. Ja. Hvilken UHV? UHV, okay. Og nej. Hvad fanden var det? Fuel filter. Og så et oil filter. B8. Ja. Oilfilter. Helvede. Og min fars yndlingsbil. Ja. En Porsche 911 Turbo S. Er det ikke Turbo S? Ej. Jo, Turbo S. Ja. Fandme en lækker bil, min far han skulle smage. Så bare op med den smukke lille bas her. Og ud med resterne. Og ud med. Nej, nu har jeg fandme købt det forkerte oliefilter. Fucking lort. Ja. Ned med dig og ind i olien med dig. Du har sgu noget. Nå ja. Så. Væk med dig. De her. Ja. Jeg tror sgu det bliver discount. Ja, jeg skal have en testpath.
Så jeg kan tjekke suspension og så... Hvad hedder det? Bremsen, det er alt det der lort. Og en menu. Hvad bliver det? Ja. Talk to me, baby. Oliefilter, airfilter. Fuelfilter, oliefilter, airfilter. Peace. Hvilken... B. Fuelfilter. Der. Det er fandme smukt, den er. Turbo S. Skal lige være sikker. Men for filan da. Gør mig godt nok rasende. Ja, videre med dig. Den er sgu fandme også lækker, den her, den er. Selvom det er en inline 6 eller 4, 6, jo. Jeg kunne godt teste min testpath med den her også. Ja, så kan jeg lige proppe den ind i testpath. Det er lige herinde. Så kan jeg bare lige hoppe ind i bilen og teste den med alt lortet. Men jeg tager måske lige den her først. Sådan der. Så er det bare op med dig, så jeg kan få skiftet filteret og olie. Men lige... Jeg kan lige... Nej. Lige før det, så vil jeg gerne lige prøve at teste den her. Det lyder fandme ikke godt. Nå. Okay. Så overall, det betyder ikke noget. 2 brake caliper skal jeg have. Står det overhovedet her? Det gjorde det nok. Nå, videre til den her. Ej, for helvede, mand. Jeg skal lige have 2 brake calipers og sådan en ABS pump, tror jeg det var. Det er fandme for dyrt til, at jeg bare lige kan købe uden at tjekke. Ja, pump. Tænker jeg også nok. Lige man skal lige få den her ind og få drænet olie. Og så lige få købt en ny ABS pump. Der. Dyr svin, mand. Hvad nu? Det er ikke filmet, som jeg så troede. I går så havde jeg sgu også lige den her inde. En Carrera GT V10 fra 2010. Bum shakalaka. Op med dig, min ven. Du har 2. Jeg har 2 brake calipers. Skal jeg lige finde ud af, hvor de er. Fandme irriterende. Nej. Skal jeg den her Carrera GT ind? Fandme ligger bil, den lyder sgu godt. Okay, hvad mange? Når jeg dår brake calipers. Jo, 2 brake calipers. Ja. Yes. Ja. Money. Ja. Det var ikke lige det. Gambling. Ja.
tænker jeg også nok. For en steering knuckle. På den sidste case. Vil jeg tro, ja. Det er til, hvad fanden. Lige der ved, det er camgear, ja. Den her, eller den her. Der er lige den her. Fuck, den er stor, man. Holy shit. Der så skulle også være nødt til at trække de der fede amerikanere der. Hold det kæft. Det bliver fandme dyrt for begge både mig og ham. Ja. Videre. Fuck. Plejer de der. Gå nu væk. Jeg skulle ikke lige fikse den her bil så mange gange før. Fuck. Det er hernede. Hvor? Nej, det er inde i motoren, hvis det er sådan en chain. Ej, nu har jeg lige puttet der lort på. Det her det er Silas fra fremtiden, og lige nu tror jeg, at jeg skal fjerne næsten hele motoren, før at komme videre og fjerne det der, jeg skal, men det skal jeg overhovedet ikke. Så, ja. Fuck. Timelapse om 3, 2, 1. For helvede. Jeg fjernede lige alt det der lort, for at finde ud af, at jeg ikke engang havde brug for at fjerne det. Jeg har filmet i... Okay, nej, nu skal jeg ikke begynde på det der lort. Ja, jeg kunne godt lige trænge til noget nyere. Drift. Shit. Så. Væk med dig. Hellere med dig, baby. Disk, kaliber, okay.
Ja, den er sgu hurtigt, hold da kæft. Oh, drift. Hold da kæft, mand. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg siger farvel herfra. Ja, det her skulle være hyggeligt, men jeg har filmet i måske 1,5 time, hvis jeg tæller det med, hvor det er, at jeg så ikke filmede. Så ja. Men det var da stadig sjovt, alle mine smukke fine venner. Så vi ses i næste afsnit.